Nordøst for Dianalund ligger Kvælinghøj i Lågerup i Stenlille Sogn. Her bor proprietær Schmidt i hovedbygningen fra 1848. Der er 241 tønder land, 60 køer og 10 heste til. Der er 9 ansatte. Vi flyver videre mod syd til Gammelvede, hvor vi ser Vingegård, Fynstoftegård og til højre Damsgård. Vi bevæger os længere mod syd og kommer nu ned til Væde, som er under opførsel efter at stationen er bygget og jernbanen er kommet fra Høng til Tølløse. Tømmermester Søren Christiansens hus på hjørnet af Vædevej og Vedebyvej. Ved krydset byen ser vi et hvidt hus med rødt tag. Det er et ældre hus. Det er helt tilbage fra 1860. I 1911 kom der telefoncentral. Det var der indtil 1969. Vi flyver længere mod syd og kommer nu hen til mejeriet, hvor Niels Nielsen er mejeribestyrer og bor med sine 5 børn og de 4 ansatte. Mejeriet var i drift fra 1888 til 1957, og i 1890'erne var der 180 leverandører med 1100 køer fra 10 landsbyer i 5 sogne. Vi er nu vendt og kigger hen af hovedgaden mod øst, hvor vi ser et hus til venstre, der er rødt, og et andet hus, der er hvidt med rødt tag. Det er Stine Jensen Møllerenken, der har bygget det, da hun flyttede fra møllen. Til højre ser vi murer Niels Laurits Rasmussens hus, og vi kan se, at i enden mod øst er der en høgerhandel, også en træskomand. Både mureren og høgeren boede oprindelige huset. Huset blev senere slagterbolig og slagterbutik, og bagved var der slagteri. Kigger vi mod nord på Væde Station, der er helt nyopført. Arkitekten var Heinrich Wendt, som også tegnede hovedbanegården i København. Indtil den blev bygget, var der bare et trinbræt, således at Høng-Tølløse-banens passagerer kunne stå af i Væde. Men da Sorø-Vædebanen skulle åbne i begyndelsen af 1903, så byggede man en station, fordi Væde blev endestation til Sorø-Vædebanen. Overfor stationen byggedes i 1902 Væde Hotel. Der var hotel frem til 50'erne. Rejseladen til venstre. Smedemester Niels Nielsens smedje, bolig først og værksted med røgen op ad skorstenen. Til højre har vi Væde Brugsforeningen fra 1888. Der er magasinbygningen og bagved bolig til uddeleren med butikslokale. Længere mod øst kommer vi så til Møllegården. Lige umiddelbart mod syd ligger den første mølle, en jordhollænder. Den brændte i 1925, hvor der så kom en ny mølle, der blev hentet til fra Girslev ved Høng. Mod øst er det sidste hus, Far i Mag. Vi er nu over i Stenlille. Vi ser andelsmejeriet Råbjerg, hvor mejeribestyrer Simonsen holder til. Han leverer 200.000 pund smør og 70.000 pund ost om året. Det var i drift fra 1888 til 1967. Nu kigger vi hen til Stenlille Kirke. En annekskirke til Stenmagle, hvor jo også præstegården ligger. Foran Bøgerens hus, det ældste hus i Stenlille. Og ser øst for kirken den gamle skole fra 1804, der blev udvidet i 72 og 1892. Her stiftedes Indre Mission den 13. september 1861. Nu får vi igen et kig på mejeriet Råbjerg og til højre Petersminde, den store gård, på hvis jord mange huse og bygninger ligger.
Den Lille Kro fra 1869. Her ser vi igen over på Den Lille Kro, hvor senere den store købmandsgård blev bygget. Nu et kig mod nord hen ad hovedgaden. Vi kan se, der er ikke så mange bygninger endnu. Der er en mølle i gang. Der er nogle butikslokaler lidt længere henne mod nord. Her er et tilbageblik på Læge Jostes hus. Vi kigger nu hen mod det, der i dag hedder Stationsvej, hvor vi ser en kiosk Urtekræmmer ved siden af Den Lille Gæstgiveri, eller senere blev til Den Lille Kro. Overfor stationen med den fine hvide bygning, som jo er karakteristisk for stationerne på Søløsebanen. Banen, som begyndte i 1901. Det er mange fine emaljeskilte, som hænger på plankeværket ind til stationen. En lille tur rundt om og over til perronen og ser signalet er hejst. Kigger vi hen på hovedgaden igen, og der er allerede rejst nogle bygninger. Vi kan se nogle af dem. Her kan vi kigge over på købmandsgården, den der ejes på det tidspunkt af Jost, en bror til Læge Jost. Derefter så bevæger vi os hen igennem den gamle gade og ser, at der er andre butikker, der allerede er i sving. Der er jo indtil flere forskellige typer af forretninger. Der er bageren og varemester, optikker osv. Så kommer vi hen der, hvor Assenstorpvej går til venstre, altså mod vest, og vejen drejer svagt til højre. Nu drejer den så op mod vandværket, som også kom på tidspunktet her. Det er jo oppe på Galtebjerg. Men først skal vi lige forbi Gadekæret, som stadigvæk ligger på stedet. Og når vi så ser til venstre, ser vi også en af de gamle flotte villaer, der også i dag er at se på hovedgaden. Videre går det mod Stenmagle, og vi kan i det fjerne ane Stenmagle Mølle, som er i fuld sving. Stenmagle Mølle, som arbejdede helt fra 1800-tallet. Det var en privilegeret mølle under akademiet, da den fik bageri i 1888, og så havde også stor korn- og foderstof salg.